i hovedet, så med noget. Ja. Når der er en pære i den. Så har vi det nu, og så har vi det forløb. Vi prøver det en gang til. Vi skal prøve det. Ja, det prøver jeg igen. Ja, vi gør det nu. Så jeg tager det en gang. Vi kommer lidt så godt. Det kommer ned. Det tror jeg også, vi gør. Ja. Det kan jeg jo. Laver vi det? Vi skal ikke. Skal vi så køre med det? Noget problem. Hvis det er noget problem, så skal det være... I don't believe it. Vi er i en dialog, når vi står herude, så nok så stod vi om den gang. Ja, det gør vi lige. Så stod vi om og så siger vi. Så det kan godt køre der, jo. Så siger du, det ligger på et totalt mærkeligt sted. Ja, det kan godt køre der. Så det er bare, at vi skal have rækket noget til, nemlig. Men det kan vi jo. Så siger du, vinduet er sted. Ja. Så det er bare, at vi skal have rækket noget til, nemlig. Men det kan vi jo. Så siger du, vinduet er sted. Ja. Så kom her. Ja. Vi går ud og laver noget, og får eksponeret af det. Så er for andet. Okay. Vi er i en dialog, når vi står herude, og når vi står herude, ja, det gør vi. Og så sagde jeg hjemme, at spise noget for. Ja, og lige prøve at køre i år. Det er sådan set, nu er vi jo så interesseret i det. Nå. Er du ved nærmest? Så sagde jeg hjemme, at spise noget for. Ja, og lige prøve at køre i år. Er du ved nærmest? Det er sådan set, nu er vi jo så interesseret i det. Fordi der kommer lys igennem. En eldbas. Den er også en transient, hvis der er på færdigt. Jamen, prøv lige at se, om der er en pære eller først. Så er det måske bare et spørgsmål om, hvor mange en pære, eller? Prøv lige at se, om der er en pære i den. Nogen, der mangler en pære? Det kan jeg. Jeg kan klippe ud med, hvad det skulle være. Der er sådan også. Hvor er det? Hvor er det?
det er så sådan også det, det jeg har lavet efter. Det er jo det, jeg har skændt. Jeg lavede en bold med gearstil på 0, så var det nemmest at investere på.